Det er ikke altid, når jeg skal fortælle jer om en ny bil, at forholdene er fuldstændig ideelle. Jeg har ikke haft lang tid bag rettet den her bil. I kan se solen, den er på vej ned. Der er lys rundt omkring i kabinen her. Og det er jo altså hen på efteråret efterhånden, og solen forsvinder hurtigt. Og det gør den måske i særdeleshed her, hvor jeg er. Jeg befinder mig nemlig lidt uden for Athen i Grækenland. Det er nemlig der, hvor Renault de har valgt at præsentere deres helt nye Captur. Det her, det er den nye Captur, og lige præcis den her bil specifikt, den er udstyret med et dobbeltkoblingsgear, og den er også udstyret med en 1,3 liters turbo-benzinmotor, som yder 155 hestekræfter. Lige præcis den motor er sådan set kendt i forvejen. Den har eksisteret i et års tid, men man har så tilpasset den, man har omkonfigureret den, sådan at den lever op til de nye WLTP-normer og målemetoder, og det er så det, man har lagt i motorrummet på lige præcis den her bil. Capturen i sig selv, det er en fuldstændig ny bil. Den er bygget på den nye B-platform i Nissan, Renault, Mitsubishi Alliancen, og vi kender den for eksempel fra Nissan Juke, men bilerne kører meget, meget forskelligt, og det er jo det, man skal forstå, når vi taler platforme, at platforme er et udgangspunkt, som man så kan gå ind og arbejde med fra bilforbringernes side, og der har man altså hos Renault valgt at gøre det på deres måde. Og hvordan de har gjort, jamen det skal vi jo altså ud og opleve nu. Jeg har startet motoren op, fordi så har I mulighed for også at forholde jer til, hvordan det hele det ser ud. Det er jo et fuldstændig nyt design, der er tale om. Udvendigt fra ligner den lidt mere sig selv, men hvorfor skulle man også lave op på en succes? Man har solgt 1,5 million Captures sådan verden over, siden man introducerede den første i 2013. Så det er en succesmodel, og det er der ingen grund til at lave om på, men man har alligevel gjort den lidt skarpere. Fuldstændig det samme, som man også har gjort med den nye Renault Clio, som jeg har været inde på tidligere. Man har gjort den skarpere i designet, og selvfølgelig er der en masse ny teknologi. Det må I læse jer til. Alt det har jeg ikke mulighed for at demonstrere for jer her. Men jeg kan fortælle jer, og jeg kan vise jer, hvordan bilen den kører. Vi sætter gang i maskineriet her, og nu har vi desværre lige en anden bil, der skal forbi, som vi nok kommer til at hænge lidt bagefter. Men så må vi jo bare sætte farten lidt ned undervejs. Vi bliver nødt til at køre nu i hvert fald. Så det med den sol. Og vi skal lige over en af de her store kanter, som de har mange af langs vejene her i Grækenland, i særdeleshed, når man våger sig ud i bjergterrænet her. Og så I kan se, så har jeg lidt hjælp her ved siden af. Det er en anden af de der ting, som man en gang imellem er nødt til. Det er jo ikke altid, at jeg har bilen solo, når jeg er ude og køre i bilerne. Og det vil sige, at vi er altså et par stykker i bilen her. Sådan er det. Men læg mærke til, hvordan at bilen den styrer. Læg også mærke til, hvor utrolig lydløs den er. Og der er en, der er fuldstændig ligeglad med, der er fuldt optrukne linjer osv. Jeg vil ikke fortælle jer noget om nationaliteten på den der nummerplade, men han skulle i hvert fald forbi. Værsgo, han har kørt. Og så kom vi jo lidt ind i skyggen, og nu går vi ind i en kurve, som egentlig er forholdsvis hurtig. Og læg mærke til, hvor præcis den her bil den styrede. Og det gjorde den til trods for, at den har en overraskende tilgivende affjedring. Det har jo lidt at gøre med, at man har udnyttet hos Renault den lidt forlængede fjedervandring, man har i de lidt forhøjede biler, som Captur jo altså hører til. Den har man udnyttet til at gøre bilen tilstrækkeligt komfortabel at køre i. Og det er jo det herlige, at den er komfortabel at køre i. Men det kan jo altså nogle gange gå ud over køreegenskaberne, netop når man sådan kører lidt hurtigt igennem en kurve. Men det har altså ikke påvirket Capturen. En anden ting, det er, at den er meget lydløs. Det er den ene ting. Det var motoren, som var meget lydløs. Og hele kørslen er også meget lydløs. Det er meget lidt støj udefra, der kommer ind i kabinen. Og jeg ved, at det er noget af det, som man har arbejdet målrettet med fra Renaults side, da man skulle skabe den nye bil. Det var at få gjort hele køreoplevelsen. Få givet den et ordentligt skub opad. Og det har man altså opnået med denne her. Så er der selve motoren. Det er lidt sværere sådan set at illustrere for jer her. I må tro mig på mit ord. Det er altså en meget fleksibel motor. Det har jeg haft rigelig lejlighed til at opleve. En meget fleksibel motor, der taler om. Og den passer rigtig godt til denne her EDC-gearkasse, tror jeg nok, der den hedder. Det er jo dejligt, fordi så har man en harmonisk oplevelse, når man kører bilen. Og så kan man blandt andet bruge tiden på at se på det fantastiske landskab. Jeg håber, I kan se et eller andet i baggrunden. Det er jo overvældende at komme ud. Der ligger en bugt her foran os, og bjergsiderne er der. Og det er jo altså noget af det, som man nogle gange glemmer, når man kører i de her biler, at bilerne skal jo faktisk bruges til, det er sjovt at køre i dem, men de skal også bruges til at komme derud og få nogle af de oplevelser, som man altså ikke bare lige så nemt i hvert fald kan cykle sig til.